Hej, og velkommen til Buddy's Vlog. I dag har jeg fået en challenge fra en, der hedder Lukas Paprotny, som giver mig den her challenge at lave en stående baglæns salto. Så derfor, Lukas, here we go. Lukas. Selvfølgelig ved jeg godt, at det ikke er det her, du mener. Selvfølgelig kan jeg. Er der rigtig mange mennesker, der godt kan lave en baglæns salto på den hoppebude. Så derfor. Hej Lukas. Nu synes jeg sgu, at vi skal prøve at lave din challenge. Så here we go. Jeg tror, det er fint her. Ja, det kunne han. Lukas, jeg klarede sgu din challenge. Håber du kunne lide den, og du synes, det var fint. I kan stille nogle flere udfordringer hernede. Jeg kan også abonnere, hvis I har lyst til det, og dele min side på Facebook. Min side på Facebook ligger også lige hernede. Det var Woody's Vlog for i dag. Hej.